velkommen til den her video. I dag skal vi filme hvad vi gør i vores hus. Så kom med. Hov, det har jeg glemt at sige. Husk at like og subscribe, hvis du godt kan lide den her video. Hej alle sammen. Nu har jeg fået tøj på, nu skal jeg selvfølgelig få morgenmad. Men på en virkelig vold dag, hvis man ikke får morgenmad, så kan I måske se den her morgenmad her. Så lad os bare komme i gang. Så skal jeg lige se, hvor meget der er i. Okay. Ups. Det er fint. Så har vi selvfølgelig mælk. Og så hælder vi bare løs. Men husk nu, I skal have en morfar ved jer. Når I gør det her, så kan det gå helt galt. Jeg har også min morfar her. Det er dem, der filmer. Så jeg hælder. Op. Så. Og nu kan man spise det. Så kan jeg selvfølgelig også have noget at drikke. Så tak fordi I så med i den her video. Husk at stoppe. Husk at subscribe og like til min kanal, hvis I synes den her video var god. Haha!